Er du klar? Ja, vi tapper øl her med CO2 på. Først har vi karboneret det nede i vores trykbeholder, og så har vi lavet den her fine tappehalløj her, hvor vi har lavet en prop. Det er jo en ventil, der åbner ned i bunden, når vi påvirker ned i flasken og sætter ned i flasken. Så har vi lavet en lille prop her, som går ned og lukker over ved flaskehalsen for at holde tryk på flasken, mens vi tapper. Så har vi kølet flasken ned i en spand med isterninger, så vi er sikre på, at den er kold. Balancetrykket er sat. CO2-balancetrykket er sat, så det passer til temperaturen på øl. Og så tager vi den her måde, ned med den der, påvirker ventilen ned i bunden, og som man kan se, så tapper den her ned i flasken uden frigivelse af CO2. Og det er det hele handler om. Tappe øl uden at frigive CO2, så vi holder CO2 i øl. Bemærk, så står den og hopper heroppe, proppen, så den lufter ud. Og så op til der, sådan tappet, så på med kapslen. Sådan der. Perfekt tappet øl. Bang, Karl.